Ikke Noah Millers. Vi startede fra bunden, nu de kender vores navn. No remorse, i blod, vi lagde byen i flammer. Mindet ved råden, David og Frank. Vi koldt stål i hjertet, men familien var dagen. Men det kan være kaos, fordi at en person kan skade hele banden. Ingen snak, kun handling. Vi rørte længe mål, men en fuck det op. Han talte for meget, solgte sjælen for klart. Og nu bar vi hans fejl. No remorse. Vi giver ingen noget. Brød og faldt, men vi rejste os på koder. Sving fra en, kostede alle suspekt. Fordi han kalder min mor ud, og så siger han, vi køber et stamtræ. Ingen tårer. Vi blev godkendt officielt. Nu var vi legit, men han brød tavlet. Det er lige sæt det ned ved jeres knæ. Jeg magter fucking ikke at høre på mere nu. Ned på knæ mere. Andre crews grinte. Vi var næsten forsvandt. Jeg synes, det er totalt respektløst. Og jeg synes virkelig, at du skal kigge ind af og få styr på det der. Fordi der er potentiale i det. Nu skulle da hurtigt arbejde, mand. Det er jo respekt for. Hvis jeg gerne vil se i helvede, så har vi ord. Men vi kan i hvert fald hjælpe jer rigtig, rigtig godt på vej, hvis du er noget, I kunne have interesse i. Det vil... der vil komme nogle mennesker, som I ikke har set før her. Lad os sætte stegen i sandet, så arbejde videre derfra. Hey. Det gør vi. Ja, han er ikke del også længere. Det lyder satme godt, og fedt, at der bliver gjort anden handling. No remorse, men vi rejste os stærkere, renere. Ingen svig i vores spor. Dette er ikke bare en band, det er blod. Et brud på det, og du bliver lagt ned for god. Respekt, mand. Det er ikke noget spændt, vi giver den, men det skal I sgu have på den der. Jamen, så egentlig i forlængelse heraf, så synes jeg egentlig, at vores tilbud, det er fuldt fortjent også.